Næste er, hans alias er Nissemand. Ja, det er lidt sent. Men det er Jeppe, og han vil gerne trylle lidt for os. Der er bare sluk derovre. Ja, for eksempel. Den går tit, den slukker sådan. Godt. Jeg har en lille flaske her, og så har jeg en lille snor her. Og jeg har tænkt mig at se, om jeg kan få den her flaske her til at svæve for enden af den her snor her. Ved at der er snor ned i, og så svæver flasken. Det vil ikke lige første gang, jeg prøver det her igen. Skal vi prøve? Der skal meget magi til det her. Skal vi prøve? Ja, vi prøver Kasper at komme her. Og I må godt alle sammen lige se. Der er noget magisk ved den. Jeg filmer, skam. Kan det lade sig gøre? Nej. Det var mit træk. Du har ikke fået din op lige derovre. Vi siger tak til Jeppe. Og jeg synes, det er forfriskende med de her gamle dyder, som kommer op igen blandt ungdommen, så jeg synes, han skal videre. Tryllekunstnere, det er ikke noget, man ser hver dag, og unge tryllekunstnere slet ikke, så han skal i mine øjne klart videre. Ja, det var rigtig flot. Du kunne måske godt have lavet et nummer til, men jeg ved ikke, måske ikke rigtig tid til det. Men jo, du er videre. Jeg vil godt sige, at jeg tror ikke på magi, så jeg vil ikke have dig videre.